klar. Jamen, så var vel, lille mor. Og husk, tak for den gang. Husk nu at bede din mand om at prøve den pullover, som jeg har strikket til ham, ikke? Det skal han da. Farvel, mor. Undskyld, har frøken tabt sin kam? Ja, det er ikke min. Der må den dame undskylde. Har de noget imod, jeg ryger? Ikke spor. Det er jo en rygekupé. Jamen, det er jo kun høfligt at spørge, ikke? Kom her og rejsen i Odense. Ja, men herr konduktør, jeg er forfærdelig ked af det. Jeg havde en returbillet, men nu kan jeg ikke finde den. Jeg venter at se rigtig efter, om de har den. Nej, jeg kan virkelig ikke finde den. Enten må jeg have tabt den, eller også må min mor have glemt at give mig den. Så er der ikke andet at gøre, så må de have en billet her i toget. Ja, det må jeg vel. Og den koster 25 kroner og 50 øre. Jeg har desværre ikke så mange penge. Jeg mangler 15 kroner. Nå, det var jo ikke så godt.